Goddag. Lad mig starte med at præsentere mig selv. Mit navn er Hans Otto Pedersen. Jeg er indehaver af en lille virksomhed i Danmark. Vi udvikler maskiner og ombygger maskiner til entreprenørbranchen. Og i dag handler det om en undervogn, der er placeret under maskinen bagved. Det drejer sig om en 6 tons Dosan gravemaskine, som er udstyret med en speciel undervogn, der gør, at den kan køre i grøfter. Den kan køre på sidehæld. Den kan tilpasse bælterne, således at den kan køre på meget uvejsomt terræn. Det gør, at maskinen er i stand til at køre stort set, hvor intet andet kan køre. Det unikke i denne undervogn her er, at den sidebeskyder tyngdepunktet valgfrit. Og det vil sige, at vi har altså en mulighed for at flytte maskinvægten over på det bånd, som bærer bedst op. Den kan køre på, lige præcis den maskine her, kan køre på op til 45 grader sidehæld. Det gør den aldeles anvendelig til både at køre og rense grøfter op og lave anden vedligeholdelsesarbejde langs med veje og jernbaner. Jeg vil gerne præsentere dig for en speciel undervogn. Vi har valgt at kalde den Levelizer 45. Det er det første reelle produkt til den nye generation inden for undervogn til gravemaskiner og andre maskiner for den sags skyld. Det gælder alt rullende materiel, som bevæger sig uden for alfavej. Min opfindelse omhandler denne fleksible undervogn, der som sagt i dette tilfælde er integreret under en Dosan DX60R minigraver. Levelizer 45 er revolutionerende for, hvad en maskine kan udføre af opgaver. Levelizer 45 åbner så at sige ledet til det ufremkommelige. For med den genialitet kan du opstue grøfter og sidehæld på helt op til 45 grader. Det er navnet Levelizer 45. Den udligner således terrænet. Jeg udviklede konceptet for 15 år siden. Jeg gjorde det, da der opstod et behov for, at minigravere kunne klare specielle opgaver, og fordi disse opgaver ofte indebar kørsel i svært tilgængelige områder. Grøfter og skrænter med forhindringer, der gjorde arbejdsdagen besværlig, blev med Levelizer 45 til hverdagens legeplads. Princippet Levelizer 45 er bygget op efter, er patenteret. Naturligvis for at undgå, at konceptet bliver kopieret. Men også for, at du kan være sikker på, at du får den originale vare, som er bygget af konstruktøren med de fleste års erfaring på netop det område. Når grøftemaskinen kører og arbejder på helt jævn underlag, er den stort set som en almindelig gravemaskine. Forskellen er blot den, at den er lidt højere for at muliggøre det, den kan. Bærefladen, som er størrelsen på det kvadrat, man kan tegne rundt om maskinen, er ikke væsentligt forandret i forhold til basismaskinen, når Levelizer har trukket båndene ind. Dog er præcis denne maskine ca. 1 larvebånds bredde bredere end basismaskinen. Det skyldes, at netop denne kan sideforskyde larvebåndene ekstra meget, nemlig op til 700 mm til hver side. Hvis terrænet hælder til siden i forhold til kørselsretningen, kan Levelizer 45 udligne niveauet, og dermed forskellen i terrænets hældning. Dette sker ved at rette maskinens øvre del op til vandret hydraulisk. Dette med blandt andet optimal komfort som gevinst for chaufføren. I langt de fleste situationer er det til lige en fordel, at gravearmen er i lod. For eksempel ved anlægsarbejder eller gravning af render til ny rørlægning. Det kan også ske, at man har brug for øjemål eller skal arbejde med tunge redskaber. Nemlig fordi krøjefunktionens begrænsede effekt ikke er hæmmet af, at maskinen holder skævt. Maskinen har således mulighed for at køre med ekstra tunge redskaber. Med Levelizer 45 integreret under netop din maskine ændres og udvides dit arbejdsområde i retning af det ubegrænsede. Maskinen kan transformere sig.
Levelizer 45 er avanceret ekstraudstyr, der kan erhverves og integreres under alt rullende materiale. Uanset hvilken type maskine du placerer oven på konstruktionen, om det er en traditionel gravemaskine eller en opbygget en af slagsen, eller måske noget helt tredje, så vil du nu være i stand til at operere steder, hvor ikke andre af dine konkurrenter kan køre. Du vil nærmest opnå en form for eneret for at udføre opgaver i disse områder. Når Levelizer ændrer sporvidden, udvides også bærefladen. Det øger stabiliteten ved arbejde over bælterne. Det er dog langt fra den fulde gevinst ved den unikke opbygning. Præcis denne maskine kan som sagt sideforskyde bælterne variabelt fra 0 til 700 mm hver især. Desuden kan vinklen på lavbåndene ændres fra minus 15 til plus 50 grader i forhold til normalstilling. Det sidste udmærker sig specielt ved kørsel i grøfter. Det helt unikke ved Levelizer 45 er det patenterede princip, der indebærer en kontrolleret sideforskydning af tyngdepunktet. Ved at sideforskyde vægten og dermed også maskinens tyngdepunkt, er det muligt at flytte en vis procentdel af maskinens vægt over på det lavbånd, der har den bedste bæreevne under sig. Det kan Levelizer 45. Det er klart, at det trick gør, at balancen i maskinen bevares. I langt de fleste tilfælde forbedres balancen da, fordi man er i stand til, så at sige, at overjustere på grund af den forstørrede bæreflade. Som maskinen kører her, ses det tydeligt, at maskinens vægt er flyttet mod det øverste bånd, og maskinen har ikke mistet sin stabilitet på grund af terrænets hældning. Al styring af Levelizer 45 sker fra førersædet. Elektrohydrauliske funktioner regulerer stillingerne af undervognen, og hydrauliske bremsefunktioner aktiveres automatisk, når den ønskede indstilling er opnået. Med Levelizer 45 placeret under netop din maskine bliver arbejdet en leg. Man undres faktisk dag for dag over, hvad den kan udrette. Se blot her, hvorledes det ikke har påvirket stabiliteten, at maskinen arbejder på så skrå et underlag. Levelizer 45 kan integreres under snart sagt alle maskiner. Den er på ingen måde bestemt eller specielt tilegnet gravemaskiner. Men her ses dog eksempler med et andet mærke, der tillige er bygget om til at køre med særlig udstyr. Udstyret kræver både store oliemængder og kræfter tillige. Levelizer 45 opsluger terrænhældninger. Der er navnet. Tallet 45 refererer til hældningsgrad. Som grøftekørende maskine er denne konstruktion helt unik. Som du ser på disse billeder, kan den også her køre og arbejde, hvor det er svært at forestille sig, at anden skulle køre. I hvert fald uden omfattende reaktivering til følge. Levelizer 45 monteret under netop din maskine betyder, at du kan køre og arbejde uden at genere trafikken på vejen. Men ej heller vil togdriften være generet af de vedligeholdelsesopgaver, du nu er i stand til at udføre, og som er påkrævet langs jernbanenettet. Ved passage af master og lignende, som tit er placeret i eller ved grøfter, kører man nu bare udenom, og det er ikke op i vejen, eller op i sporet, og generer togtrafikken, eller generer trafikken på vejen. Nej, Levelizer 45 kører op ad skråningen og ned igen på den anden side. Terrænens hældning opsluges af Levelizer 45. De viste indslag i denne film omhandler grøftemaskiner, som er i stand til at optage sidehæld ved hjælp af Levelizer 45. En variation af Levelizer udføres i en lignende konstruktion. Denne er dog i stand til at optage hældninger til alle sider. Samtidig er den gyrostabiliseret under fremdriften, hvilket betyder, at man nu ikke længere er bundet af at køre i grøften eller i bunden på skrænten. Du kan nu bevæge dig op i terrænet og udføre en opgave på behagelig og stabil vis. Præcis som hvis maskinen holdt på vandret underlag.
En type Levelizer 3522 vil således kunne operere på op til 35 grader sidehæld med en stigning på op til 22 grader. Når du investerer i fornyelse af det gamle materiel, eller måske udvider maskinparken, så må du ikke undlade at udstyre din nye maskine med Levelizer. Sagt på en anden måde, din næste maskine bør være standardmonteret og fremtidssikret. Levelizer er mere vigtig end rotortilte på din gravearm. Den danner grobund og uanede muligheder for din fremtidsvirke. Kontakt din maskinleverandør eller også direkte og hør om netop dine muligheder for at gå fremtiden i møde med noget helt unikt og komme flere skridt foran. Held og lykke, og tak fordi du så med.